Jeg er en standard fucking bitch. Så jeg tænkte, jeg vil optage en Snapchat Q&A. Nu skal jeg fucking... Oh my god, jeg skal bruge min jakke. Jeg har prøvet på at optage en video, ikke? Men så var det bare, at det fucker helt op. Vi kan prøve at se, hvordan det ser ud. Altså, jeg skulle til at optage sådan en video med den der skide ting der, men så var det første af den, jeg fik der. Den virker selvfølgelig ikke, og så skulle jeg til at optage med den anden der, der fattede ikke halvdelen af mine spørgsmål. Så nu sidder jeg her og skal til at lave en Snapchat Q&A for jer. Så det er lidt en alternativ video. Men lad os se, om den ikke bliver god nok alligevel. Jeg har en lille idé til, hvad vi kan gøre. Skal jeg lige skrue lidt på? Jeg skal lige finde min far også. Tænker nemlig, at vi skulle ud og køre en lille tur. Ikke bare en lille. Eller i hvert fald, vi skulle lave en Q&A. Så ja. Og jeg må ikke køre bil nu, men jeg ved godt, hvad jeg kommer at køre. Nej, jeg må så ikke køre i den. Så, men man kan altid sætte os ud i den. Så velkommen til Snapchat Q&A i en traktor. Sådan der. Velkommen til cockpittet. Jeg kunne ikke lige køre ned på bakken, men ja. Snapchat Q&A i en traktor. Så velkommen til den anden Snapchat Q&A, jeg nogensinde laver. På mærkelige steder, på mærkelige tidspunkter. Men, jeg har stillet nogle spørgsmål på Snapchat, så lad os se at komme i gang. Kan du lide dine fans, at jeg spørger om? Jeg er Christine Slot. Så ja, det kan jeg godt. De her små piger var fucking nederen. Så er det, jeg spørger, om du har en tunge. Nogle af de spørgsmål har jeg ikke. Hvor længe sover snegle? Hvad er det for nogle spørgsmål, folk lige spørger om? Hvilken by bor du i, der ingen spørger? Jeg bor ikke så langt væk fra der, hvor jeg boede før. Jeg bor sådan lige omkring det samme sted, næsten bare 10 km derfra. Så jeg er ikke så langt væk. Hvad er hele dit navn? Det er Jakob Krul. Har du det godt? Ja, det er fucking dejligt, mand. Fucking mange damer, mand. Altså, se den her traktor, ikke også? Traktor, det er damer. Det er det. Så er det en, jeg spørger her. Har du nogensinde drukket dig så fuld, at du ikke kan huske det dagen efter? Ikke hvad jeg kan huske. Så er der en, der spørger her, hvor ser du dig selv med skole, YouTube og Twitch om et par år? Med skole, der tænker jeg nok, at jeg ser mig selv som student om 2,5 år cirka, forhåbentlig. YouTube, der håber jeg selvfølgelig stadig, at det fortsætter, det satser jeg på, at det gør, fordi altså, to be honest, ikke også, at lave fuldtids YouTube i Danmark, det er sådan lidt, kommer virkelig an på, hvad for et plan man laver det på, og hvordan man laver det, fordi at sætte sig ned og lave en video om ugen foran et kamera. Det kan jeg gøre, mens jeg går i skole, samtidig med, at jeg har en livestream i siden af, samtidig med whatever, ikke også? Altså, make-up haul og sådan noget, det kan jeg sagtens lave, altså, hvis jeg nu lavede sådan noget content, men det kunne jeg sagtens lave, hvis jeg gik i skole, ikke? Så det er bare smart, der er et spejl, altså, jeg kan se, hvad jeg flyver. Fuck mig nice, der er ikke flipskærm, det er kamera her, men fuck mig. Der er en, der spørger favorit golfpiece. Jeg er rigtig glad for den her, den er fandme nice, man. Det er bare hygge rundt i og sådan noget, man bliver helt glad. Men det må nok være mine flame pants. De er fandme, de er hot. Man's not hot, but they are very hot. Så jeg spørger, hvorfor begyndte du at streame? Og det var egentlig bare, fordi jeg kendte egentlig godt til mediet at streame, eller sådan måden at streame på. Og det fandt jeg en underholdende er, at man sådan kunne sidde sådan og snakke med folk, samtidig med at man sådan spillede bare, at det hyggeligt og sådan noget. Det er sådan, den stemme der, kunne jeg godt lide. Ja, så begyndte jeg ligesom så småt bare at gøre det selv, og så lige pludselig så sådan, tænkte jeg, ved du hvad, det her, det er sgu nice. Så prøvede jeg sådan at gå lidt mere ud af det, og sådan ligesom prøve at tiltrække lidt flere folk til at sådan noget lidt til videre. Og det er faktisk med at gå rigtig godt, og nu sidder jeg her i dag i en traktor. Så the story of my life. Han spørger her. Dex, hvad kan du anbefale uddannelse er åben for alt? Er uddannelse ikke gøre? Nu har jeg været i det der uddannelsessystem i reg... Det ved jeg. Børnest to tekst, det er sådan... Altså, det er i hvert fald det indtryk, jeg har. Nu må det er meget fordomsfuldt, ikke? Men generelt er det meget fordomsfuldt. HTX, det er sådan meget chill. Vi hygger lidt. Folk hygger med hinanden og sådan noget. HX, det er sådan, der føler jeg lidt, der er sådan, det er sådan noget, hvor man skal leve op til nogle krav fra hinanden og sådan noget shit. Og STX, det er sådan, det er meget afdanket og sproglige fag og sådan noget shit. Så det gider jeg ikke helt. Men hyggeligt, HTX, matematik og sådan noget shit. Der er, hvis man er til det, fucking tag HTX, man, hvis det hygger. Hvis det ikke gider gymnasial uddannelse, så er det også forståeligt nok. Benjamin spørger, synes du huslejen er rimelig? Altså taget i betragtning af, at jeg bare skal slå græsset her om sommeren for mine forældre. Og jeg måske skal støvsuge på gangen i deres hus. Så ja. Så er det. Elsker du det nye hus? Jeg ved ikke, om jeg elsker det lige fra, men altså, det er fucking nice, at man bare kan lave den der. It is Wednesday, my dude. Hej, Claus. Nej. Ja, det ved jeg ikke. Jo, det gør den. Ulemper ved at bo alene. Man kan sige, at mine forældre de er ikke så langt væk fra mig, som de var før. Nu har jeg bare med lavet hus og afdæmpet væk. Der ligesom er lydisolant overfor hvad. Hvad sagde den, Claus? Hvad så? Jamen, jeg sidder lige og optager Snapchat Q&A og sådan noget. Jeg optager lige Snap Q&A. Snapchat Q&A. Skal vi ud og køre travler? Fuck ja, vi skal køre travler. Travler, Claus. Claus P, man. Nå. Jamen, så fortsætter vi det, indtil vi kommer ud og travler. Hvor høj er du? Jeg er sikkert 1,75. P.S. Jeg skal din video blive ved med det gode arbejde, man. I will, Mason. Hvad er dit yndlingsspil? Lige nu er det nok Fortnite. Det er fandme hygge. Fandme hygge, man. Hvad synes du om det køkkenet i et nyt hus? Fandme pis. But it's something.
Hvorfor er der så vildt, at ingen spørger? Det ved jeg ikke, men altså, jeg har hørt, at traktorer, ikke også? Sådan nogle traktorer her, de laver sig damer. Så synes jeg, jeg har også fået nogle spørgsmål, det ved jeg. Det burde komme på et eller andet tidspunkt her i løbet af Snapchat Q&A, ikke også? Er du autist, at ingen spørger? Mos. Og jeg spørger, har du det godt, Tjek? Ja, det er fucking dejligt, man. Kommer en nyt house tour? Der kommer en mother effing house tour. Den kommer på et tidspunkt, når huset er ordentligt færdigt. Hvad så, Claus P? Hvad så, Jacob K? Sidder du der og snakker med dig selv? Damn, it feels good to be a gangster. Jamen, det er fordi, jeg optager en Snapchat Q&A i en traktor. En traktor? Ja. Skal vi ud og trage torden? Jamen, det skal vi. Nå, så er der content ikke. Skal vi ud og køre traktor? Ja. Ja, hvis du lige flytter. Damn, it feels good. Hvor er du? Så sker der noget. Nu er det nu. Så bakker vi. Beep! Beep! Kæft, man, det er en dyt, man. Det er en deutsch. Det er en mother effing deutsch. Det loser, man. Jeg får tuberkulose. Hvad laver du, far? Oh. Så. Sæt. Så, Claus P. Nå. Zulu djævleræs. Nå. Far, jeg vil også prøve. Far. Far. Jeg vil også prøve. Kom her. Ja. Jeg skal fucking cruise rundt i en dyt. Hold kæft, en mærkelig Snapchat Q&A. Men det blev gjort i en traktor, så jeg ved ikke, om vi kan få svar på jeres spørgsmål. Vi tager lige tre hurtige spørgsmål. Ikke bonusspørgsmål. Bonus mayhem. Karoline spørger, kan du lide kajwurst? Jeg har ikke prøvet det. Til Q&A, har du kysset med fæv? Så er der en, der spørger, kan du tage en pige-youtuber som K? Om jeg kunne tage en pige-youtuber som K? Det kunne jeg nok godt. Men så igen, jeg ved ikke, hvor sjovt et forhold vil være, hvis man har fuldstændig samme interesser. Sådan, ja, fuldstændig samme interesser. Så ja. Jo, hvad så? Jeg sidder lige og redigerer videoen, og det jeg mener med samme interesser, det er, at det forhold er nok lidt sjovere, hvis det er, at man laver to forskellige ting, for så bliver man ligesom lidt klog på, hvad hinanden laver, i stedet for ligesom, at man ved det hele. Hvis jeg blev kærester med YouTuber, så vil jeg nok vide, hvordan det gik ud på sådan noget. Så bliver man ikke lige så interesseret i hinanden. Måske, I don't know if I'm that kind of person, ved hvad? Det har intet at sige. Love is love. Vi ses, hej. Men altså, er der en lækker YouTube-krid derude, som der gerne vil hygge lidt i min seng der, så se bare til, så har jeg jeg har en pizzakniv, jeg har en skive marabu, tror jeg. Jeg tror faktisk jeg har noget frugt i min taske. Har noget banan og noget æble og sådan noget, så i hvert fald, guys, tusind tak fordi I så med video, man. Hvis I gerne vil have flere videoer fra mit nye hus, så se bare til, man. Så skriv bare en kommentar ned under, og smid et like, man, så jeg kan se, at det er noget, I gerne gider at se. Og i hvert fald, så ses vi bare i min næste video. Og hvis I ikke kan lide Snapchat Q&A lige så meget, som jeg ikke kan, så smid et kæmpe stort like. Hey, vi ses, man. Bum. Hello, gang. What's poppin'? Today, we're going to... Fuck! Jeg får kramt min fod! Fuck, jeg var krammet i min fod.